Hej, mit navn er Kim Christiansen fra Danish Body Therapy. I den her video der vil jeg vise dig en DBT ledfrihedsteknik. Det er en teknik, som du ikke har set før i Danmark, hverken praktiseret af osteopater eller kiropraktorer. Det er en usandsynlig effektiv ledfrihedsteknik til at frigøre led omkring nakkeområdet, den nederste del af nakken og overgangen mellem cervikal og torakal hvirvler. Rigtig mange af os bruger en del tid på computeren, på telefonen, og det kan godt indvirke til, at man får sådan en lidt runding i det øverste del af rygområdet. Og det, der er rigtig godt, det er en gang imellem at gøre noget modsat. Det vil sige ligesom lave en strækning og en ledfrigørelse, en dekompression kalder man det også, af de hvirvler heromme og de led, der er, så der ikke bliver så meget pres ned på, som stille og roligt vil gøre, at ens holdning bliver ændret. Så det kan man også gå ind og modvirke aktivt ved, at man går ind og laver de her ledfrihedsteknikker sådan en gang imellem. Ydermere er der jo mange, der har smerter i nakken, smerter i den øverste del af ryggen, smerter mellem skulderbladene osv. Og den her ledfrihedsteknik, den tager også området sådan lige omkring bunden af nakken. Så meget, meget effektiv teknik, som jeg her vil vise dig. Så når vi skal lave den her ledfrihedsteknik, så skal vi bede klienten om at rykke tilbage på briksen, så der er sådan cirka sådan et stykke, en 10-20 cm afstand fra kanten og så til klientens bagside. Så du rykker tilbage her. Det er fint der. Yes. Sådan. Herfra så sætter jeg mit ene ben op. Så siger jeg til klienten, så tager jeg mine arme ind under dine arme og fletter mine fingre og lægger bag din nakke. Når jeg har mine hænder på plads, så fletter du også dine fingre og putter oven på mine hænder heromme bag din nakke. Derefter så slapper du af i kroppen, vi kører albuerne lidt ud, prøv at tage hovedet lidt op, og så tager du en dyb indånding, og i din udånding så trækker jeg dig lidt ind mod mig og løfter dig lidt op. Så jeg har det her ben inde ved klientens hofte side, og så kører jeg bare den ene hånd ind først. Det er godt lige at køre ind med den ene hånd, og ligesom køre den op bagved her, og så tage den anden. Kører også ind, og fletter her bagved nakken. Sådan der. Og så fletter du også og lægger om bagved. Ja, bare slapper af, slapper af. Træk vejret ind. Løfter hovedet lidt op, ja. Slapper af. Og så løfter op. Sådan. Så den her ledfrihedsteknik, den kan også godt laves af en terapeut, som er en del mindre end klienten. Man gør netop det, at man går ind med sit ben og ind med sit krop, så man er tæt på klienten, og lægger armene ind, laver den her lås, og så trækker klienten ind mod sig og så op. Så man bruger ligesom sin kropsvægt og den her bevægelse til at skabe den her frigørende teknik. Så det jeg vil gøre om lidt, det er at rykke tilbage på briksen. Og når terapeuten har taget sin arm ind under mine arme og flettet bag nakken, så fletter jeg også fingrene og putter om bag nakken. Så tager jeg albuerne lidt ud til siden og er afslappet, løfter hagen lidt, trækker vejret ind. Og så i min udånding slapper af. Så trækker terapeuten mig ind til sig og op i sådan en kort, hurtig bevægelse. Så jeg rykker tilbage her. Så kommer terapeuten ind der med armene der, sådan. Så du kommer lidt nedefra og så op af. Så